Jeg ville ønske, I kunne se det hus, Kitte Kry boede i. Det var sådan et nemt lille et, som man næsten skulle tro, det var et eventyrhus, hvor der boede dværge eller nisser. Kitte Krys hus, jamen hvad er det, jeg siger? Naturligvis var det ikke Kitte, der havde huset. Det var jo Bedste. Ja, Bedste, det var hende, der lavede polkagrise, som hun solgte på torvet om lørdagen. Ved I, hvad polkagrise er for noget? Ja, det er hvide bolcher med røde striver og pebermyntesmag. Nå, men jeg kalder det nu alligevel for Kitte Krys hus. Kitte sad næsten altid på trappestenen ud til gaden, når man gik forbi. Hun havde de bruneste og gladeste øjne og de rødeste kinder, som en ung nogensinde har haft. Og så så hun, ja, hvad skal jeg sige, ja, hun så så kry ud. Jamen, netop kry. Det var selvfølgelig derfor, at hendes bedstemor var kommet i tanke om at kalde hende Kitte Kry. Bedste sagde, at Kitte allerede så kry ud, dengang hun bare var 3 måneder og lå i en kurv, da en skøn dag blev afleveret til Bedste med den besked, at nu kunne hun værsgo tage sig af den unge, for det var der ikke andre, der gjorde. Og var det sødt, det lille hus. 2 små vinduer vendte ud mod gaden, og der kunne man tit skimte en næsetip og 2 glade brune øjne. Bag ved huset, godt beskyttet inden for et højt grønt plankeværk, lå en lille have. Ja, om man nu kunne kalde det for en have, når der bare var plads til et kirsebærtræ og nogle stikkelsbærbuske. Jo, men der var der selvfølgelig også en lille grøn græsplet. Og der plejede Bedste og Kitte at sidde og drikke kaffe om foråret, når solen skinnede varmt. Ja, det vil sige, det var jo Bedste, der drak kaffen. Kitte dyppede bare en sukkerknald i Bedstes kaffekop. Ja, så plejede hun at kaste brødkrummer ud til sporene, der hoppede på havegangen lige ved siden af bedet, hvor vintergækkerne voksede. Kitte synes Bedste hus var ganske godt, skønt det var så lille. Om aftenen, når hun var krøvet ned i sin seng i køkkenbænken, og Bedste sad ved bordet og klippede papirposer til sine bolcher, så bad Kitte sin aftenbøn med høj og klar stemme. Der går en engel omkring vort hus. Den bærer 2 forgyldte lys. Den har en bog ud i sin hånd. Nu sover vi i Jesu navn. Kitte var meget tilfreds med, at englen gik rundt om deres hus om natten. Jo, det føles på en eller anden måde beroligende. Hun kunne bare ikke begribe, hvordan den kunne slæve rundt på alt det. 2 forgyldte lys og en bog. Hun ville så gerne have set, hvordan den bar sig ad. Og hvordan kom den over plankeværket? Kitte kiggede tit ud gennem vinduet til haven. Jo, måske ville hun til sidst få øje på englen. Men hidtil var det ikke lykkedes hende. Den måtte nok holde øje med, hvornår Kitte faldt i søvn. Da det hente, som jeg nu skal fortælle om, der var Kitte Kry endnu ikke fyldt 7 år. Ja, det der skete var ikke spor ualmindeligt. Bedste snublede midt på køkkengulvet og slog sit ene ben fordærvet. Mærkeligere var det ikke. Og så noget sker hver eneste dag. Men man må huske på, der var bare 1 uge til jul. Jeg tænkte på alle de polkagrise, der skulle sælges på torvet til det store julemarked. Jamen, hvem skulle gøre det, når Bedste lå der i sin seng og ikke kunne røre benet uden næsten at skrige højt? Hvem skulle lave julemaden og købe julegaver og gøre julefint i huset? Det skal jeg, sagde Kitte. Jeg har jo fortalt, hun var vældig kry. Lille barn, det kan du ikke. Nå, vi må nok spørge fru Larsen, om hun vil tage sig af dig i julen, og så må vi se, om jeg ikke kan komme på sygehuset. Men da så Kitte mere kry ud end nogensinde. Skulle hun være inde hos Larsens? Skulle Bedste ligge på sygehuset? Skulle Bedste og Kitte ikke fejre jul sammen, som de plejede? Jo, det skulle de, men sanden, sagde Kitte. Snart 7 år gammel, og med verdens bruneste og gladeste øjne. Og så gik hun i gang med julerengøringen. Ja, først måtte hun nu spørge Bedste, hvordan gør man julerengøring? Kitte havde en svag forestilling om, at man vendte op og ned på hele huset, så møblerne stod hulter til bulter, og alting blev lige så uhyggeligt som vel muligt. Og så bagefter stillede man det hele på plads igen, og så blev det jul.
Vi tager det ikke så nøje i år, sagde bedste. Skidt med, om vinduerne ikke bliver sæbet af. Der kunne ikke blive jul uden rene gardiner, og man kunne ikke hænge rene gardiner op, hvis vinduerne var sådan afsøde. Ja, fru Larsson kom og hjalp med at skure gulvene i det lille køkken og i den lille stue. Ja, der var jo bare den ene stue. Hun sæbede også vinduerne af, men ellers gjorde Kitte alting. Ja, I skulle have set hende, som hun gik rundt der med en klud på hovedet og en støvekost i næven. Hun så så kry ud, som man slet ikke kunne tænke sig det. Hun hængte de rene gardiner op. Hun lagde kludetæpper på køkkengulvet, tørre støv af alle møblerne. Og midt i det hele måtte hun jo hen og lave kaffe til bedste og stege pølser og kartofler. Ja, hun må selv tænde op i komfuret, og bedste fik sin kaffe. Og hun rokkede med hovedet, lille velsignede barn. Hvordan skulle jeg da kunne klare mig uden dig? Nå, men hvad nu med polkagrisene, der allerede var færdige, og der skulle sælges på torvet? Jamen, hvem skulle gøre det? Kitte Kry og ingen anden. Selvom Kitte jo ikke kunne regne og ikke veje polkagrisene på den lille vægt, som bedste plejede, når hun stod i sit bolsjestade på torvet. Men Kitte vidste, hvordan en 50-ører så ud. Det vidste hun. Og bedste måtte så sætte sig op i sengen og veje polkagris af i poser. 100 gram i hver. Og det blev så 50 øre for hver pose. 3 dage før juleaften var der julemarked. Den morgen var Kitte tidligt oppe og gav bedste kaffe på sengen. Velsignede barn, sagde bedste. Det er så koldt, at din næse fryser af. Men Kitte, hun lå bare. Hun var allerede parat til at begive sig ud på den store, mærkværdige polkagrisefærd. Hvor var hun klædt på? 2 tykke trøjer under frakken, og skindhuen trukket ned over ørerne, og uldent halstørklæde om halsen, og store røde vanter, og så bedstes kæmpe store sivsko på fødderne, for at hendes tånegle ikke skulle sprække. Og på armen hang kurven fuld af polkagrise. Farvel, bedste, sagde Kitte, og så marcherede hun ud i vintermørket. Der var allerede fuldt liv på gaden. Jo, det tror jeg, det var jo julemarkedet. Men det var virkelig koldt. Sneen knitrede under sivskoene, da Kitte travede afsted mod torvet. Men over i øst begyndte himlen snart at rødme så dejligt. Det blev nok en smuk dag. Herr Larsson havde været så rar at sætte bedstes torvestad op på det sædvanlige plads. Kitte behøvede bare at sætte alle polkagrisene på ræd og række. De andre torvekoner kiggede på Kitte og måbede af forbavselse. Hvad bedste, der går helt fra forstanden? Skal hun lade ungen stå på torvet? Ja, det skal hun, sagde Kitte Kry. Åndedraget stod som røg ud af munden på hende, og de brune øjne lyste af iver, da hun tog sine poser op af kurven. Jamen, det var da den mindste lille bitte torvekone, jeg har set, sagde borgmesteren, da han gik forbi på vej til rådhuset. Og så købte han 2 poser med polkagrise og gav Kitte en blank indkrone. Nej, jeg skal have 2 penge. Jeg skal have 2 50-ører. Og borgmesteren lå og tog 2 50-ører frem. Værsgo, sagde han. Sådan en kry lille red. Ja, du kan da forresten beholde kronen også. Men det ville Kitte ikke. Jeg skal have 2 50-ører. 1 for hver pose. Det er bedste sagt. Der kom mange kunder til Kitte. Alle ville købe af den mindste lille torvekone. Bedstes polkagrise var også de bedste i hele byen. Røde og hvide og seje og herlige. Og Kitte havde en cigarkasse til at lægge pengene i, og der kom flere og flere mønter i den, men kun 50 øre. Kitte vil ikke have andet. Hjemme lå bedste i sin seng. Hun tog så netop en lille lur, da Kitte kom stormende og tømte cigarkassens indhold ud på dynen. Og kurven var tom. Ikke en eneste polkagris var der tilbage. Velsignede unge, sagde bedste, som hun plejede. Hvordan skulle jeg da kunne klare mig uden dig? Og så var der jo det med julegaverne. Ja, bedste havde jo ikke kunne købe noget i forvejen. Hun havde tænkt sig at vente til efter julemarkedet. For før havde hun jo ingen penge. Og nu lå hun der og ikke kunne røre sig. Og Kitte, der så inderligt ønskede sig en dukke.
Ikke en hvilken som helst dukke. Nej, verdens sødeste dukke, der fandtes i Kirkegade hos Søderlunds. Bedste og Kitte havde kigget på den mange gange. Og Bedste havde i al stilhed bedt frøken Søderlund holde på den dukke til efter julemarkedet. Dukken havde en fin, fin kniblingskjole, og den kunne lukke øjnene, og var i det hele taget det yndigste dukkebarn, der nogensinde havde været tæt. Men Bedste kunne jo ikke sende Kitte hen og købe sin egen julegave. Jamen, der var jo ingen anden udvej. Jo, sikke en list, hun fandt på. Bedste skrev en seddel til frøken Søderlund. En hemmelig seddel. Hemmeligt, stod der på den. Ja, det var jo måske egentlig unødvendigt, for Kitte kunne jo alligevel ikke læse. Og med den seddel i hånden løb Kitte til Søderlunds. Frøken Søderlund læste langt og længe på sedlen, og så skulle Kitte gå ind i værelset bag ved butikken, hvor der lugtede så mærkeligt. Og da hun havde siddet der en tid, så kom frøken Søderlund ind til hende og gav hende en stor pakke og sagde, gå nu direkte hjem til din Bedste med det her og tab endelig ikke pakken. Nej, nej, Kitte tabte ikke pakken. Ja, hun glemte bare lidt på den. Hun håbede jo, at det var den dukke, og man kunne aldrig være sikker. Kitte købte også en julegave til Bedste. Et par fine fingervanter, som Bedste havde ønsket sig så længe. Var der nogen, der troede, at det ikke ville blive jul hos Kitte Gry og hendes Bedste? Ja, i så fald, så synes jeg, at han burde have kigget ind gennem et af de små vinduer juleaften. Så ville han have set de rene gardiner og kludetæpperne på gulvet, og det fine juletræ, der stod lige ved siden af Bedstes seng. Kitte havde selv købt det på torvet og pyntet det med lys og flag og æbler og polkagrise. Så ville han også have set, hvordan Kitte sad på sengekanten ved siden af Bedste, der havde julegaverne liggende på sin dyne, og hvordan hendes øjne strålede, da hun åbnede pakken og fik dukken at se. Ja, måske strålede de endnu mere, da Bedste åbnede sin pakke. Og på det store, runde bord brændte der lys i den røde lysestage, og der stod al julemaden, som Kitte havde lavet. Ja, selvom Bedste selvfølgelig havde sagt, hvordan det skulle laves. Og Kitte sang for Bedste mange julesange, og Bedste rockede frem og tilbage med hovedet og sagde, sådan en velsignet jul. Nå, da Kitte endelig kom ned i sin seng i køkkenbænken juleaften, så var hun så søvnig, at hun helst ville have sovet lige på stedet. Hendes tunge slog helt sludder i munden, da hun sagde sin bøn om englen, der går rundt om huset. Hun kastede et hastigt blik ud gennem vinduet til haven. Det sneede derude. Det var så inderligt hvidt. Nej, Bedste, ved du, at hele haven er fuld af engle? Bedste lå jo inde i stuen, der bare havde vindue til gaden. Men hun rokkede alligevel med sit hoved og sagde, ja, ja, hele haven er fuld af engle.